I denne film vil jeg fortælle noget om faglære. Jeg vil fortælle noget om teorien, og du kan i den næste video se, hvordan faglære kan være i praksis. Hvorfor skal vi lære om farver? Jamen, farver er vigtige i en grafisk præsentation, og grafisk præsentation kan være alt lige fra et brev, der skal se pænt ud, over en hjemmeside, eller et program, en app, eller hvad det nu skal være. Farverne er med til at sikre, at vi overhovedet kan læse og forstå budskabet. Og det fortæller også noget om afsenderen. For eksempel, hvis du går ind på Barbie-dukkens hjemmeside, så tager jeg ved med, at det flyder over i bløde, søde pastelfarver som lyserød og lyseblå og lysegrøn og sådan noget. Hvorimod, hvis du går ind på politiets hjemmeside, så er det nok nogle lidt mere alvorlige farver, de har der. Og farver kan understrege budskaber. Når vi ser et rødt skilt i trafikken, eller et rødt lys, så ved vi, at vi skal passe på. Rød, det er den farve, man lægger mærke til. Og farver, det er en videnskab. Men vi behøver ikke at være videnskabelige her. Hvis bare du ved lidt om, hvordan man sætter farver sammen, og hvordan de fungerer, og hvordan, så kan du undgå de værste faldgrupper. Der var en gut, der hed Goethe, som du måske har haft i tysk, hvis du har det fag. Han var ikke kun digter. Han kiggede også på farver. Og ud fra at kigge på regnbuen, der regnede han sig frem til en farvelærer, som vi bruger den dag i dag. Vi har tre grundfarver, rød, blå og grøn, og de ligger over for hinanden her i en farvetrekant. Det kan man så udvide, hvis du blander for eksempel grøn og rød, så vil du få gul. Hvis du blander blå og rød, ja, så vil du få lyserød osv. Ud fra det kan man blande alle farver, i hvert fald på en skærm. Hvordan blander man så hvid? Jamen, hvis man nu skruede meget op for lysstyrken, så ville det være hvidt, og hvis man skruede helt ned for lysstyrken på en skærm for de farver her, så ville det blive sort. Alle programmer, der arbejder bare lidt med farver, f.eks. også Word eller PowerPoint eller lignende, de har en farvecirkel. Det vil sige, her hos Microsoft, der er den firkantet, men det er stadigvæk det samme, man skal kunne vælge alle farver i den. Og nederst, der kan du jo også se, at man blander rød, blå og grøn. Hvordan blander man så farver f.eks. på en skærm? Lad os starte med at vise noget, der i hvert fald ikke fungerer. En lys forgrund med en lys baggrund. Kig på solen. Jamen, du kan jo næsten ikke se, hvad der står, fordi gul skrift, gul er lys farve, og hvid er også en lys farve, og de to ting, de fungerer altså ikke sammen. Man kan næsten ikke læse det. Hvis man, så kan vores teori hjælpe os. Hvis vi bruger det modsatte for farvecirklen, så virker det. Det vil sige, at hvis vi bruger gul som forgrund, så kan vi bruge blå som baggrund. Og der kan du se det herovre i praksis. Hvad fungerer bedst? Du kan få en blå forgrund, øverst kig på solen, med gul baggrund. Det fungerer ikke lige så godt som den gule skrift med blå baggrund, hvor der står kig på solen. Grunden til, at det ikke gør det, det er, at blå er en kølig farve, og gul er en varm farve. Og de varme farver, de hopper fremad, og de kølige, de går bagud. Så derfor vil vi helst se på noget, hvor det er varme forgrundsfarver og gul og kølige baggrundsfarver. Nederst, der kan du også se, kig på solen. Der er det egentlig en kølig forgrundsfarve og en kølig baggrundsfarve hvid. Men i og med, at forgrundsfarven er mørk og baggrundsfarven er lys, så fungerer det alligevel. Her der er nogle eksempler fra naturen. De kolde farver. Du er ikke i tvivl om, hvor de kolde og de varme farver er. Det ene det er taget i et snedækket landskab, og det andet det er taget i en ørken. Og den gode grafiker vil blande de kolde og varme farver, sådan så de kolde farver de er bagerst, og de varme farver er forrest. Kolde farver er gode til baggrund, varme til forgrund. Varme farver de fremhæver, kolde farver er tilbagetrukne. Og grå. Det er den bedste baggrundsfarve, der findes. Der er stort set ikke nogen farver, der ikke vil træde frem på en grå baggrund. Så uanset hvor grim graffiti man maler på en betonvæg, så vil det stå pænt frem. Fordi at grå kan fremhæve alt. Lad os kigge på nogle farveblandinger her. Lad os først tage æblet, eller apple. I starten der var apple sådan et lidt rebelsk varemærke. Det var nyt og anderledes i forhold til computer, så der så æblet ud med en masse farver. Hvis vi ser på det med vores dags øjne, så vil vi jo nærmest sige, at det ligner regnbueflader, som bøsser og lesbiske osv. de forener sig under. Nu der er det blevet gråt og hvidt, og det signalerer simpelthen, at det er mere eksklusivt. Kigger vi nedenunder, den grå mus,
den bruger grå, fordi så kan den bedre falde et med omgivelserne, den gemmer sig. Hvorimod bien bruger stærke farver, og det gør den, fordi den siger, I må gerne kigge på mig, men hvis du spiser mig, så stikker jeg dig. Så det er ikke camouflagefarver, det er farver, der fremhæver. Kig op på luftkaptajnen. Jamen han har mørke farver på, med lidt gult for at fremhæve noget, men han er mørk, og vi vil også opfatte ham som en alvorlig figur. Hvorimod kloven nedenunder, blandede farver, masser af skrigende farver, han skal være sjov. Prøv at forestille dig et øjeblik, hvis luftkaptajnen skulle optræde som kloven, eller kloven skulle optræde som luftkaptajn. I det sidste tilfælde, så skulle jeg i hvert fald ikke ud og flyve med ham. En anden trick, man kan bruge, det er at skabe luft. Hvis vi kigger på Netto, som laver også nogle ret skrigende farver, en skrigende baggrund med sort skrift, det er lidt usædvanligt. Og deres tilbudsavis, der er mange ting, der er blandet, og tingene står tæt sammen. Ovenkøbet på en gul baggrund. Det signalerer, at det ikke er eksklusivt, at det er praktisk og anvendeligt, og det er billigt. Kigger vi nedenunder, jamen du kan jo næsten ikke se, at der står B og O's inde i midten, men det, at man har meget luft omkring, det skaber noget eksklusivitet. Det kan du også se på lidt længere til højre, hvor der står Off the Wall Music. Jamen, jeg kan jo næsten ikke finde ud af, hvad det er en reklame for. Jeg vil ikke vide det, hvis ikke det var fordi, der stod Bang & Olufsen oppe i hjørnet. Så deres musikanlæg er åbenbart så integreret med omgivelserne, så man kan lave en reklame, hvor man faktisk ikke kan se, hvad det er for noget. Her et mesterværk fra år 1510. Det er nede ved Vatikanmuseet i Rom, i det Sixtinske kapel, opkaldt efter en pave. Det er jo derinde, de vælger en ny pave, når en gammel dør. Og den måde, han blander farver på her, jamen det er jo Jesus, Adam, der får liv af Gud. Det er religiøse malerier, det her. De har brugt kølige baggrundsfarver og klare forgrundsfarver. Sådan så Gud med det grå hår og hvide skæg kommer i forgrunden. Det gør Adam også, hvorimod himlen og jorden i baggrunden, det træder i baggrunden. Her lidt mere med farver. En overlever, Barbie. Det kan godt være, at der er nogen, der rynker ned på næsen af Barbie, men det er der ingen grund til at gøre. Prøv at se, hvad hun gør her. Hun går i blåt, og sådan så hun ud, da nogen synes, hun skulle klæde sig ud som præsidentkandidat i år 2000. Se Hillary Clinton 15 år senere, hvor hun som forsøger at blive den første kvindelige præsident i USA. Hun har præcis det samme tøj på. Hun er i blåt, hvilket signalerer tilbagetrukkethed, men det signalerer også en alvor. Hvis hun havde rendt rundt i en rød kjole, Hillary Clinton, så ville man nok mere opfatte hende som en kvinde, der var på vej til fest. En anden overlever, Lego. Prøv lige at kigge lidt på farverne her. Duplo, det er ret enkelt. Det henvender sig til små børn. Hvis man kigger hen over de andre, så er farverne blevet lidt mere alvorlige. Det henvender sig til større børn. Star Wars er til større børn. En af dem falder ud. Det er Lego Friends. Jamen, det er nogle bløde, pigeagtige farver, og det henvender sig som det første Lego-produkt overhovedet, primært til piger. Vil du vide mere? Jamen, så blev jeg nødt til at lave reklame for en fantastisk bog, som du heldigvis kan finde inde på Systime gratis. Den hedder Grafisk præsentation og billedbehandling med Office og GIMP. Du kan se adressen på den her. Og det er sgu mig, der har skrevet den. Så er du interesseret i billedbehandling, ikke i Photoshop, men i GIMP. GIMP er lige så godt som Photoshop, det er gratis, det ser bare ikke så pænt ud. Men til gengæld, så koster det ingenting. Der kan du både læse om gestaltlov, typografier og farvelære. Efter den her video kan du se en video om farvelære i praksis.